der blev nørden simpelthen distraheret. Den kan gå. Vicky, vi står lige mellem bane og vej. Et smørhul med et vandløb. Og jeg ved, at der er mere end 1000 kilometer vandførende grøfter langs banen. Ja. Og hvorfor er det vigtigt? Jamen prøv at høre, altså vi står og kigger på, hvorfor det er vigtigt. Altså der flagrer blåbåndet pragtvandlymfe rundt. Altså en den af er vores... utrolig smuk. Altså alle organismer har brug for vand. Og det betyder jo også, at det bliver levested for helt utrolig mange dyr. Det her er en faunapassage. Lige henover os, der er en jernbanebro. Mm. Og lige her, få meter derfra, der er natur. Det er jo rigtig godt ved den her passage. Der kan jo også passere rådyr, uden de vil svømme igennem. Men der er jo også masser, der lever i vandet. Nå, ja ja, se faunapassage, ikke? Og så er der en frø. Genialt. Ja, det skal der være. Men der er også et spor lige her, at det er tydeligvis et større dyr. Ja, jeg bliver så glad, ikke? Fordi man kan jo se, der er simpelthen gået rådyr igennem her. Altså, så kan man ikke få et mere levende bevis på, at faunapassage, de virker. Og så kommer man fra det kølige, fugtige herinde og ud i hård sol igen. Ja, det ligner jo bare lidt et autoværn, ikke? Jo, meget, meget lavt autoværn, vil jeg sige. Men altså, det er jo faktisk helt genialt, at der er sat paddehegn op her. Det her paddehegn er jo genialt indtænkt i det her. Fordi hvis du kommer og tænker, nå, nu skal jeg finde sø i stedet for det der vandløb, så bliver de ligesom ledt fra den ene faunapassage til den anden. Altså det er paddernes svar på sådan ledelinje til svagtseende. Så kan man lade sig føre direkte videre til næste sted. Ja,